Jeg er filmer. Hvad er det? Ja. Mm, er det godt, skat? Hvad? Det er ikke helt tosse. Lige nu er jeg ved at få Nora til at falde i søvn. Nora lavede lige sådan en dejlig stund i morges. Det vil sige, at klokken... Det er omkring klokken 3. Der ville hun rigtig gerne til at stoppe. Ja, og det gik ikke, og du ligger bare i familie nu. Så vi måtte lige hurtigt stoppe der, give hende noget mad at spise, og så måtte vi lægge hende i en seng. Og så heldigvis efter et godt stykke tid, så faldt hun i søvn. Og nu har hun været den vågne stykke tid her igen. Og nu trænger hun til en lur, så nu baby, de kan ikke holde til så meget, så de skal have lidt mere søvn end os andre. Hej. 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 Sidder du på bordet? Ja, Nora. Jeg sidder på bordet. Nora. Hallo. Hej. Kan du sige, at vi lige vil aftale nogle ting med fotografen, hej, når han skal komme på søndagen, hvor vi skal døbes? Hvad? Nora. Hej. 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 Kukuk. Kukuk. Nora. Hej. Hvad laver han? Hvad laver ham bare ved dig? Er det hyggeligt? Så du skriver sammen med far? Ja, er det lidt hyggeligt? Hun sidder lidt godt op, sådan der. Mm. Så er det godt, hun sidder i spænden her. Ja. Nora. Hvad laver han? Hvad laver han? Nu dilder hun. Hey, den var ny. Jeg er klar til at sige. Blub, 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 blub. Er det godt? Blub, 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 blub. Det er sådan ligesom kontorassistenten, når de gør. Så sidder de bare. Lille, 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 lille. Hej Nora. Hej. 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 Hej.
Stræk, stræk, stræk. Damerne i bussen siger stræk, stræk, stræk. Gennem hele byen. Snak, snakke, snakke. Folkene i bussen siger snakke, snakke, snakke. Gennem hele byen. Imens Camilla og Nora leger, så er jeg i gang med at få lavet aftensmad. Vi skal bare lige have noget pastaslag i dag. Nemt og skide lækkert. Kan du gøre det for far? Skal vi gøre det igen? Skal du lige have hjælp med hånd? Han gjorde det altså selv før. To gange. Du gjorde det to gange, Nora. Og så gider du bare ikke gøre det, når far finder kameraet. Det er jo klart. Hvad? Hallo du. Du skal gøre det, når far finder kameraet. Jeg har filmer. Hvad der? Ja. Det er gorgis. Er det godt, skat? Hvad? Det er ikke helt tosset. Ikke når man lige har vendt sig til det. Så er det faktisk okay at slikke på. Det er okay. Hvorfor gør vi det her? Hvorfor gør det her? Det er fordi, nu er den snart, fordi Nora hun skal over og have grød. Og så er det, vi begynder at vende hende til, at hun skal have, eller smage noget andet, så hende, vi ligesom, ja, hun får leget lidt med sin smagsløg, at der begynder at komme noget andet at smage sin tryk, end bare modermælserstatning. Har du smart snart spist en hel agurk? Har du ikke spist den? I hvert fald slikket godt på den. Du har agurk i hele hovedet, skat. Lige nu her faktisk, der har Camilla lavet, hvad kan man kalde det, en smoothie, et eller andet-agtigt. Det er dansk vand og vindruer, faktisk. Så det skal vi prøve at se, om det er værd. Smager det okay? Jeg tror bare, rundt de der skrald skin, der er på. Det var i hvert fald det for i dag. Jeg tror, det blev en kort vlog. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får vildt, men jeg tænker ikke det så meget. Men i hvert fald, I skal bare huske at passe rigtig godt på jer selv, og så ses vi bare lige pludselig. Det var ikke dig. Nej. Det var den. Ja. Men tak for i dag.